Jeg har endelig skrevet min historie. Det har taget mig 22 år at se i øjnene, at der ikke var nogen vej udenom. Der skulle mange ting til, før jeg forstod det. Jeg måtte stoppe på arbejdsmarkedet. Jeg kunne ikke tænke. Jeg fik depressioner. Jeg kunne ikke sove. Jeg forsøgte at løbe væk fra det hele. Forsøgte at drukne min smerte i sportens endorfiner. Jeg sled og sled i det, så hårdt, at jeg blev verdensmester. Men det hjalp ikke. Jeg kunne ikke sove. Det gik op for mig, at jeg ikke kunne flygte fra det. Dæmonerne boede inde i mig. De var flyttet ind på en rejse for længe, længe siden. Det var tid til at se dem i øjnene. En gang for alle. Læs hele min vilde historie i bogen Indefra. Indefra af Cecilie Overby. Udgivet af forlaget Mellemgård. Køb den online eller hos din boghandler.